Sydøst. I got him, he's down. Jeg buffer ud her. Jeg fik ham. Nice. Det var... Ja, det var to, så var det to her. Ja. Fik en her. Sneak little bastards. I need another driver. Is one, anyone up for it? I'm terrible driver in this game. MG, watch out. I heard him. Take him back to him. Ha! Nice. Han blev ved med at skyde efter mig, den fucking. Ja. Ja, lige da jeg prøvede at line mig ind for at peak ham der, så så jeg lige en anden en. Jeg tror, det var en marksman, der var ved at lægge sig klar med bipod deroppe og ville skyde noget. Mine down! We need a medic! Fuck you, you fucking cunt! Jeg hører nogen med. Sikker på det? Eller det bare dig? Jeg står stille nu. Altså, jeg hørte nogen... Der bevæger sig i græs. Nå. Det var ikke mig. De kapper tilbage. Jeg hører dem ned under. Pretty sure. Mind down! Fuck. We need a medic! Åh, sygt. Yeah. Fik en eller noget. MG'en op igen. Nordvest, ja. Jeg ved ikke, hvor det var fra. Fuck me. Det var derude omkring, hvor MG'en også var. Det lyder som, det var super tæt på, mand. Jamen, det var det også. Ja. Men det er samme retning. Han er nede. Wiggler, han er AFK, eller hvad? Ja. Fucking team. De har den næsten kappet tilbage. They almost have old barracks back. Hvorfor siger det command chat? Oh, lige foran os, lige foran os. Fuck, jeg misser. Ja. Og vær klar til at han kommer rundt om hjørnet igen. Det kan godt være han vælger at patch. Hov, han leder mig. Jeg kan ikke fucking se ham. Fuck, de kommer flere, mand. Jeg popper en net dernede. Jamen fuck er SKD Y Nadir? Det var på næsten optaget det her, Jessen, bare fordi vi har... ...klodgen så lang tid. Prøv at se, vi lige stopper. Stoppet kappet, Double clutch, man. Du, vi kan bare nu. Vi kan bare. Vores team, de er bare sådan... Oh my god, jeg så ham, ikke? Jeg fik ham. Shit. Giv op.